Hej! Nu vil jeg vise jer en hurtig omgang, hvordan at jeg lægger min makeup og hvilke produkter jeg bruger, så fortæl lidt om dem. Derudover vil jeg gå lidt i dybden med min bryn, som mange af jer har spurgt ind til, så ja, jeg går bare i gang. Okay, here we go. Først vil jeg starte med at bruge den her primer fra Jane Iredale. Jeg synes, den er rigtig god til lige at jævne huden godt ud, inden jeg lægger min foundation. Den ser sådan her ud. Og så vil jeg lægge den her foundation-BB cream fra Jane Iredale, som hedder Glow Time. Virkelig, virkelig, virkelig god. Jamen, den dækker alt. Jeg elsker den. Når jeg nu har lagt foundation, så bruger jeg faktisk en concealer her fra Billion Dollar Brows. Det er sådan et, hvor der er lidt forskelligt til bryn, men der er også en concealer og en highlighter, så concealeren bruger jeg lidt rundt omkring. Så bruger jeg den her cream blush fra Jane Iredale. Farven den hedder Charisma. Den er virkelig, virkelig flot. Når jeg så har lagt det på, så bruger jeg den her Pure Pressed puder fra Jane Iredale. Og kunne jeg godt tænke mig lidt mere blush på, så kan jeg godt finde på lige at bruge den her, der hedder Cotton Candy, som er fra Jane Iredale også. Der er lidt glitter i. Og når vi nu skal til at lave brynene, så bruger jeg faktisk de her to. Jeg blander dem på den ene, som jeg faktisk starter med, hvad der er i. Og der er blandt andet denne her sådan gel, som jeg bruger til lige at sætte min hår rigtigt, inden at jeg tegner dem op. Skal jeg prøve at se. Den, så går jeg faktisk over til den anden æske her, hvor at vi har selve farven, som jeg tegner op med. Selve børsten, jeg bruger. Nu går jeg tilbage til det andet kit,
hvor jeg bruger denne her, highlighteren. Så bruger den pensel her, den er altså virkelig god. Gør vi lige sådan her. Lige til at slutte af med, kan man bare lige tegne dem lige lidt mere til her, hvis der er noget. Bare lige for. Og gøre den en lille smule mørkere herude. Det kan jeg godt lide. Og så til sidst, så skal vi lige have lidt læbestift på. Den hedder Milan. For Jane Iredale, den er så flot. Skal jeg prøve at se en gang. Og til sidst, så slutter jeg af med den her mist. Her. Den gør bare, at det hele det holder hele dagen.